til Kasper Hvidt. Og det er meget, meget, meget svært at blive ved med at finde ord om de præstationer, han har præsteret under den her slutrunde. Kasper Hvidt. Det hører også med, at det som vi har ventet på, det var så også, at Kasper Hvidt kom til en slutrunde, hvor han præsterede. Han har slået i alle de store klubber. Portland, San Antonio, nu er han i Barcelona. Altså, landshold manglede det der ekstra drev. Kasper har stået flot slutrunder, men vi manglede sådan, at han virkelig hævde sig derop, hvor vi mente, han var. Det har han gjort her. Derfor står Danmark blandt andet derfor står Danmark med EM til den dag. Lars Kasper Hvidt. Then we are ready to present best left wing. Så det er den bedste venstre wing. Han står der jo allerede. Lad os høre, om de er enige. Det er de. Lars Christiansen. Ligeledes på All-Star-holdet. Og lige så fortjent. Lars har spillet en fantastisk slutrunde. Stod over i kamp nummer 2. Var godt sur over det, fordi han ikke mente, han i åbningskampen mod Norge egentlig havde gjort noget specielt dårligt. Det er meget godt, men han scorede ikke mod Norge. Han spillede ikke kamp nummer 2, og så når han alligevel op og bliver helt topscorer. Ja, så lavede han 13 dagen efter, da han så fik valget igen. På 13 forsøg. Der er godt blive overvægtig, den flyver hjem i morgen. Og det bedste venstre bak. Der ser vi også finder plads til Lasse Boesen. Kunne måske også komme ind som højre bak. Men der er altså også andre, der eksempelvis en Nassif fra Frankrig. Ved at komme med ind. Og den bedste playmaker. Der kan heller ikke være så meget tvivl. Han står der også. Det må være Ivano Balic. Og han er også Ivano Balic. Og han får lige en hyldest af de danske tilskuere også. Man kan heller ikke have andet end sympati for den her håndboldspiller. Det er jo det, der... Altså, han er fair, og han tager testen, han rejser sig op, han spiller videre. Han har visionen, han har det hele. Og jeg tror, at Ivano Balic, det er bare, uanset hvor vi rejser hen, så kan man lide ham. Fordi mange af dem, der kommer her, kan lide at se god håndbold. Og det fås ikke bedre end Ivano Balic. He's from Sweden. His name is Kim Andersson. And the prize will be bedste højreback Kim Andersson fra Sverige. Den går til Frank Lykke fra Norge. Lykke som heller ikke er her. Han er alvorlig knæskadet. Og så er det bedste højrefløj. This prize is presented by Helmut Selbersek og Tore Haugstull. Der skal vel også være plads til en tyr her. Det bliver også Florian Kehrmann fra Tyskland. Der er 2 priser mere, der skal deles ud. Bedste forsvarsspiller, og så most valuable player for hele turneringen. Og den bedste forsvarsspiller, det bliver Igor Vode fra Kroatien. Der kan vi nok være en lille smule misundelige over, at Lars Jørgensen ikke får den. Hvordan de har fundet frem til Vode, som selvfølgelig dækker den forreste plads og er dygtig og alt muligt, men jeg synes, der var nogle... Jeg synes, der var nogle folk, der godt kunne have konkurreret med ham, og der tænker der ikke mindst på det danske midterforsvar. Jeg er jo fuldstændig opmærksom på, at vi skal jo ikke stille et dansk All-Star-hold. Men hvis det nu er sådan, så skal man jo ikke nødvendigvis opfinde nogle andre. Og så mangler vi Most Valuable Player, MVP, bedste spiller i turneringen. Den går til jeg tror, der er en af dem, der stod her. Jeg så gerne, det bliver Kasper Hvidt. Det gør det ikke. Det bliver Nikola Karabatic.
Skal vi lave en lille ris i det her, så er det vist mest på navnet Nygaard. Han har altså ikke spillet sin bedste slutrunde. Nej, lige netop. Det er navnet og... Eller resultatet. Så kan man vel godt nyde den igen. Selvom man har fået det første glas af en god flaske rødvin, så kan man jo godt sige mere. Sagtens se, at den kommer på TV2. Ja, det gør den. 23-20. Og så efterhånden så tager de danske supportere lidt over. Ivano Balic har fået smilet tilbage. Han var godt op at ringe i... Vi starter med at præsentere tyskerne, som får en lille erkendelighed med her fra Lillehammer. De får så ikke noget, de kan hænge om halsen. Tyskerne, som var helt væk i bronzekampen mod Frankrig. Og det hold, som også rent skadesmæssigt var det hårdest ramte i turneringen. Endte jo med at spille på alle mulige forskellige positioner. Men også et signal om, at Tyskland vandt VM på hjemmebane. Det var fortjent, men den der kæmpe opbakning. 10, 15, 20.000 mennesker. Lidt hjælpist og pist. Jeg tager ikke noget fra dem, men jeg ser dem ikke som et top 2-3 hold i Europa PT. Og tyskerne skal også igennem et skift af eksempelvis deres mest afgørende spillere, Markus Bauer. Og der står ikke lige sådan manden, der kan overtage det. Det tager i hvert fald noget tid, så der er også rigeligt at se til, hvor han er brændt frem mod OL i Beijing.